Hej kære mennesker, det er Lone fra Karmaklubben, og jeg vil bare fortælle jer, at på lørdag den 19. november, så har vi julefrokost, og jeg glæder mig. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg synes eddermame tingene, de bumler rundt på tiden. Så hvis der er nogen, der trænger til en god bid mad og en lille sjus og en utrolig masse danseri, så kommer det til at ske på lørdag. Jeg står forrest, for jeg trænger virkelig til det. Der, hvor vi skal holde julefrokosten, det er i den der bygning. I kan se, hvor mine fingre er lige der. Bum, bum. På Gran B her på tagbanen er helt vidunderlig. Jeg synes lige, I skulle se det, de af jer, der ikke har været her før. Der er en kæmpe stor parkeringsplads, som I kan se her bag ved den blå vand der, hvor man kan parkere. Og så er der selvfølgelig også villaveje i lange baner. Så kan vi også lige kaste et blik på Charlottenlund skov, som jo falder trint om land i øjeblikket. Meget smukt. De er der kommet offentlige transportmidler, så ligger Charlottenlund station lige deroppe. Der er et par hundrede meters gang. Og der kan man jo enten slå sig nogle stykker sammen med en taxa, eller man kan spacere og nyde den fantastiske skov. Jeg glæder mig til julefrokosten. Det er fjerde år i træk, vi holder julefrokost. Og for mange mennesker, de holder julefrokoster med deres familie og arbejde, men jeg er selvstændig, og jeg har ikke så stor en familie, så sådan noget med at holde julefrokost har aldrig fyldt så meget for mig, indtil jeg fandt på at holde det i Karmaklubben. Og vi har haft sådan nogle gode julefrokoster de andre år. Og jeg synes, det er så rart det der med, at vi kan være sammen og hygge os og bare have en dejlig aften. Nå, nu skal I se, søde venner. Nu kan I selvfølgelig se det bare udefra, men det er nede for enden der, hvor der er de der, I kan se lige der. Det er derinde, der er en eminent udsigt ud over Charlottenlund Travbane. Og når der er mørkt, og de der, fakler, skulle jeg til at kalde dem, projektører er tændt, så er der en helt fantastisk stemning, jeg har været og set om aftenen. Og det er sådan helt, magisk på en eller anden måde. Ja, så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se jer alle sammen. Og der er nogen, der er sådan lidt, hvad hvis man ikke har været til julefrokost i Karmaklubben før? Hvis man er helt ny, hvad gør man så? Jamen, så møder man jo bare op. Jeg står i døren, så mig kan I i hvert fald kende. Og så er der nogle dejlige frivillige, som har sorte t-shirts med røde hjerter på, som I også kan genkende. Og så spiser vi til at starte med. Og der er også nogen, der kommer kl. 21, hvor vi åbner dansegulvet, så der kan man selv beslutte sig for, om man vil være med til at spise, eller bare vil komme senere. Alt er helt fint. Og så er der nogen, der tænker lidt, hvad er det, hvis man lander ved et bord der, og så har man ikke noget at tale om, og så sidder man bare der og føler sig mærkelig. Og ved I hvad? Det er simpelthen sådan, at den situation lander man ikke i hos os. Fordi undertegnet har de sidste både nytår og julefrokost fremstillet sådan nogle små samtalekort, hvor der står spørgsmål som, hvad er du mest stolt af i år, og hvad ville du ønske, du havde vidst, da du var 20, og hvad er din yndlingsdansesang, og I ved, altså sådan nogle almindelige gode samtaleemner. De ligger rundt på bordene. Det sjove er, at nu har vi haft nytårsaften tre gange i træk, og julefrokost tre gange i træk. Og de der samtalekort, altså, de bliver faktisk sjældent brugt, fordi at samtalen flyder, det har jeg jo kunne se. Men de er der, så hvis der er nogen af jer, der tænker, hvad hvis det nu er, man lander med nogen, man ikke rigtig ved, man skal tale med om, jamen, så tager man jo bare fat i sådan et samtalekort og siger, nå, skal vi lige besvare nogle af de her. Så det er meget nemt, kan man sige. Så er man ligesom sikker på, at der flyder en samtale. Men som sagt, så er der altså enormt god sådan kemi og medmenneskelig venlighed blandt vores karmagæster. Både dem, som har kommet i Karmaklubben mange år, og så også de nye. Og jeg håber selvfølgelig, at der er nogen af jer, som har fulgt med i Karmaklubben. Jeg ved, I er derude. Jeg ved, der er nogen af jer, der tænker, jeg har fulgt med i flere år, men jeg har aldrig rigtig mødt op til et arrangement. Ved I hvad? Så synes jeg, I skulle tage og gøre det, fordi der er lige præcis alt at vinde og intet at tabe. Det er jo sådan, hvis man tænker, det her Karmaklub, det gider jeg simpelthen bare ikke bruge til kun mere af mit liv på. Jamen, så går man bare sin vej, og så kan man tjekke det af listen. Men hvis man, som mange andre, tænker, gud, nogle søde mennesker, og nej, hvor er det hyggeligt, og hold det op, og vi alle danser, jamen, så har man en ingrediens i sit liv, som kan bringe utrolig meget glæde. Jeg ved ikke, hvordan de har det. Men jeg skal sørme love for, at jeg synes for tiden, der er det meget vigtigt at have nogle ingredienser i sit liv, som giver en glæde og som giver energi. Jeg har selv en proces, hvor jeg er ved at finde ud af, hvad er det egentlig, der giver mig energi og næring. Og det er en interessant proces, og jeg tror faktisk, noget af det vigtigste ved at blive voksen, det er, at man netop finder ud af, hvad er det, der skal til, for at jeg virkelig trives. Og på mit eget personlige vedkommende, så er dansk en rigtig stor del. Det er den måde, jeg bliver virkelig sådan næret og glad på. Og så fællesskab. Jeg elsker simpelthen, når jeg kan se, at de mennesker, der er omkring mig, at de hygger sig og har det godt.
det nærer også mig. Det ved jeg ikke, om I kender mig. Og så selvfølgelig er jeg selv at deltage i det. Så på alle mulige måder, så er Karmadoms julefrokost en gave, kan man sige, fra mig til jer. Og så har vi også nytårsaften. Men det skal vi snakke mere om senere. Nu synes jeg lige, at vi tager julefrokosten. Og vi skal selvfølgelig også sørge for at få taget nogle billeder og taget noget video, som vi lægger op på Facebook, så I kan følge med. Ja, nu kære mennesker, nu vil jeg sidde og indtrække noget dejligt efterårsluft her i stilheden. Det er meget, meget, meget fantastisk. Og jeg synes, det er så fedt, at vi får den her store, store fest. Og så bliver festen afholdt i et område, som er så roligt. Det synes jeg er en god kontrast. Og så glæder jeg mig til at se jer. Ja, det er godt dejligt.